subscribe. Jangan lupa subscribe. Baik, 2 subscribe, like and comment. Push beli abonnement, comment dealer. Tak for alle, som har så den her video. Han du prøve det. Det kom til mig. Jeg prøver det lige. Aja! Pokik! Ja, Pokik. Kom ind. Ja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakanya ke misi katruh hotel di Denmark. Tapi alhamdulillah di luna tempat kaya. Jadi kayaknya supaya seumlah rumah. Jadi nasi rumah yang hana, nasi rumah yang na. Jadi hana pakai pemanas. Makanya pemanas kena, terkait kena jadi membantu untuk bagas rumah. Jadi tak boleh lemon dum, ada yang kena, ada lain. Jadi lagi aku masih memang kau lebih. Jadi ini dibuat suum tu. Dibuat suum je. Karena dalam ni lagi dalam. Mana di dalam? Ada pasal dekai. So kayak dalamnya. Baru. Supaya zoom. Ya, bagaimana? Ngantuk. Ngantuk. Jag vaskar det. Ngantuk kaya. Yesu. Jag lämnar för det lanjut. Ngantuk. Supaya zoom. Zoom.
Jadi untuk supaya Brass karena nanggrogo. bread. Lemaknya na pada buah musimnya kamu lebih. Jadi tetap kaya supaya suum untuk memanas, untuk memanas suasana di dalam rumah. Kasih ya. Gimana? Ya tutup sekarang. Ya, tutup. Ya tutup. Kyanan ya? Agak ruskep kyanan. Teganan. Jadi dibilah wak suumji. Kunarat yang rurungnya. Dibilah wak suumji kunarat. Sekitar 5 menit. Agak suum. Ini kita perayuk, perayuk ni. Perayuk suui. Perayuk. Perayuk. Yang kayak tibi angin je kena rat. Suum harat na tibi angin macam. Suum masa baru mo. Dia suum je masa baru mo. Masa baru mo suum. Suum. Jadi nasi pemanasnya. Ya, pemanas radiator. Cuman lebih hemat. Jadi pakai ni pakai pemanasnya. Yang lagi situasi di Jadi hana bumat. Sådan er det, hvis vi bor i Danmark, når er vinter. Vi har 2 eller 3 forskellige ting, som skal blive varme i hus eller i lejlighed. Men jeg har en brændeovn, hvor man brænder træ, så bliver det varme i hus eller lejlighed. Men flest det er kun hus, som har den her brændeovn, ikke i lejlighed. Så vi samler træ, eller vi gemmer træ fra år til år til vi bor i vinter, og så brænder vi på den her system, eller lidt forskellige andet, så bliver det varmt i lejlighed. Så det hjælper meget med bord og brændeovn. Vi brænder træ, så bliver det varmt i hus. Tak for alle sammen, som har så den her video, og jeg håber og like, share and comment. Også I må ikke glemme at blive abonneret på min YouTube. Tak skal du have. Ja, nu er vintertid. Jeg skal opbrænde en træ til den her ovn, som hjælper mig til at blive varm i hele huset. Det hjælper mig, og det sparer meget penge, i stedet for at man bruger varmeradiatorer. Det er meget billigt med brænder træ, og det bliver varm og hurtigt. Og så vi har også system, hvor blæsækken kommer ud, og så protegerer det hele hus. Den der hul til kommer varm luft. Så det er ikke alle hus har sådan den der system. Den er lidt elektronik. Det er fordi vi kan også dreje her og knap, hvor vi slår eller tænder. Og så drejer vi. Så kommer det meget stå blæser ud, hvor det er hurtigt, de kommer varme i hele huset. Så vi kan dreje lidt op eller ned. Det er system, meget smart og meget nemmere, og meget hurtigt og meget billigt. Sådan er det, når vi bor i Danmark. Vi skal varme hus hver vinter. Så blev det dejligt at sælge i lejlighed eller i hus.
når det er varmt, i stedet for at blive koldt. Tak for. Hej hej. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.